Man opnår en utrolig respekt. Du. Det er jo klart, at dem, der er parat til at tage våben i hånden, så går ud og slår ihjel med dem. Det frygter man jo. Og selvfølgelig har det en afsmittende virkning, men på den anden side, det er vores livsstil. Vi vil skulle slå ihjel for den. Hells Angels vokser stadig. Men de nye norske brødre virker nærmest uskyldige, sammenlignet med danskernes alenlange strafferegistre. I Danmark er vi nok lidt mere belastet, end vi er andre steder omkring i Europa, men det er ikke nogen fordel at gøre noget kriminelt for at blive medlem af Hells Angels. Tværtimod, hvad vi er med en person, vil jeg hellere have folk, der rent straffetest. Så længe, at jeg tror, det er 7 af dem, der sidder fængslet for drab, der er 3 for dobbeltdrab, 5 for drabsforsøg, 2 for vold med døden til følge, 50 for andre voldsforbrydelser, altså 50 tilfælde af voldsforbrydelser findes der derudover, plus en masse sager med narkohandel osv., så må man jo sige, at medlemmerne af denne forening selv har givet anledning til den omtale. Ja, og så kører vi! De gamle Hells Angels fra Titangade, som grundlagde organisationen i Danmark, har stadig snor i klubben, men der står mange nye parat, som gerne vil ind i det tillukkede broderskab. Det er noget svært at sige, at dommeren har dømt det over. Jeg vil nødig ved hans bukser. Det er det, vi har gået og drømt om længe, at det vil vi gerne være, og da muligheden bød sig for os, og vi søgte, og vi sagde ja, så tog vi chancen. Men I er stadigvæk kun prospects, det vil sige, I er ikke Hells Angels? Nej, vi er ikke Hells Angels. Hvad er forskellen? Forskellen er, at vi aspirerer til Hells Angels, og på et tidspunkt bliver vi også Hells Angels. Ja, det er for det! Nytårsaften 1992 blev Jimmy og hans brødre fra Aarhus optaget som den tredje afdeling af Hells Angels i Danmark. Altså den sidste halvanden to års kampagne, der har kørt, ikke, den har faktisk styrket os mere end noget andet. Ikke? Tryk avler modtryk. Vi er Hells Angels, og vi er kommet for at blive. Og den måde, vi reagerer på, det er selvfølgelig, jamen, hvis I smider to års i fængsel, ikke, jamen, så er vi sgu nødt til at have nogle flere folk på gaden. Det er logik. For politiet har de senere års indsats især koncentreret sig om at bevise, at Hells Angels står bag både hashhandel og især import og distribution af amfetamin i stort omfang. I mange retssager bliver Hells Angels ofte nævnt, men sjældnere anklaget og dømt. Politiet har svært ved at bevise sammenhængen i rockerkriminaliteten. Der har altså været en lang række større narkotikasager, hvor rockerne har spillet en større eller mindre rolle omkring både organisering, afsætning og indsmugling. Og at det ikke er slut med det, at der vil komme flere sager i fremtiden også. Siden 1989 har ledende medlemmer af Hells Angels været navngivet i interne politirapporter som narkobagmænd. Men de pågældende er 4 år senere endnu ikke fængslet, end sige dømt. Efterforskningen er til gengæld ressourcekrævende. Der er eksempler på op til 27 måneders afspacering blandt politifolkene i specialgrupperne. Af politiet blev det betragtet som lidt af et gennembrud, da præsidenten Christian Middelbo blev idømt 10 måneders fængsel for at aflevere 167 gram amfetamin på en massageklinik. Politiet de opklarede det uheldige snavs, jeg rådede mod i, netop et anonymt tip. Altså, det var ikke nogen af deres efterforskning eller noget, der førte til det her, jo. Vel? Altså, det var en helt tilfældighed. Det var en appelsin i deres turban, kan man sige, ikke? Og straks benytter de til stort gennembrud i efterforskningen mod Hells Angels. Præsidenten knaldede for 167 gram. Jeg mener, hvor er det henne? Altså, og så i øvrigt, så er det 3 år siden nu, ikke? Og alligevel bliver med at køre på, og det ligesom var et gennembrud. Hells Angels ser sig selv som en subkultur af fredløse, der kan jages året rundt. Politiet ser os som en fjende, nummer et. Det er der er forskellige baggrunde, men først og fremmest drejer det sig om fagforeningspolitik og retspolitik. I Danmark har man ikke noget organiseret kriminalitet, man har heller ikke noget terrorisme. Det er derfor meget svært for politiet at få store bevillinger og opnå de ting, de gerne vil opnå. Nu snakker jeg sådan set om dele af politiet, og derfor har man set sig om noget, man kan bruge. Besætterne er lidt af en skygge af sig selv for tiden, og Christiania er ved at blive lovliggjort, ikke? Så har man én ting tilbage, det er Hells Angels. At politiet er deres fjende nummer et. Jeg vil godt tro, at de påstår det. Men om det er virkeligt, hvis det er det, du spørger om, så er det naturligvis ikke det. De bliver ikke efterforsket, spor anderledes eller behandlet på nogen som helst anden måde end andre kriminelle. Til gengæld behandler Hells Angels deres fængslede brødre med en omsorg, som de færreste andre kriminelle kan nyde godt af. En særlig forsvarsfond, Defensfonden, samler penge ind ved salg af t-shirts fra eget værksted. Trøjerne bærer slogans som Befri Hells Angels. Defensfonden er en fast bestanddel af Hells Angels over hele verden. Og så overskuddet fra det går så til
Det er dem, der sidder i spillet, og dem, der er skoler, der er børn. Der er sager, forskellige sager, de har, hvis de har advokatudgifter og diverse ting. Når Hells Angels afholder bike show, går en del af de penge, publikum betaler, også ind i defensfonden til de fængslede brødre. Til Hells Angels lovlige aktiviteter hører også udgivelse af et motorcykelblad, der fremstilles af præsidenten Middelbo. Den politik, man kører i Danmark nu, den er jo kommet af, at der er politifolk, der har været på seminarer i USA i midten af 80'erne. Blandt andet startende med Manfred Zeitner. Og da de kom hjem, ikke, så det første, de snakkede om, det var, at man skulle bruge pressen, og det galt om at ødelægge vores lovlige forretninger. Ligesom med alle andre kriminelle har vi samarbejdet med tolvæsenet og skattevæsenet, hvor vi naturligvis informerer hinanden. Det er man jo nødt til at have. For ellers kunne man jo bare flytte gevinst fra et system til et andet system hele tiden. Så naturligvis er man nødt til at arbejde tæt sammen. Det er muligt, at systemet, altså samfundssystemet, opfatter os som en trussel, men den almindelige borger har jo overhovedet intet at frygte for Hells Angels. Og det ved den almindelige borger udmærket også godt, for hvis den almindelige borger sætter sig ned og tænker sig om, så er det jo altså meget, meget få, der nogensinde er kommet i karambolage med os. Frygten har de jo sådan set for aviserne. Men det er jo underligt, at når man så ser på de erhverv, som nogle af dine brødre har slået sig på, hvorfor de lige kaster sig over sådan noget som en kassovirksomhed, som er ligesom befængt med gorillaforestillinger. Ja. Nå, nu er det jo altså også kun en enkelt bror, som har det inkassofirma, hvis du tænker på gøjler. Gøjler for eksempel, han kører et godt foretagende, det går udmærket. I kan jo så ikke så lige så. Det er jo ikke bare noget med, at man tager papiret i hånden, og så går ud og banker døren ned. Jo. Altså, det, sådan er det jo slet ikke, vel? Altså, der er jo 80% af inkasso i almindelighed. Det foregår via brevkorrespondance, ikke? Så. Men det er da klart, at de sidste 20%, at det er jo klart. Det er jo der, hvor man må ud og arbejde og eventuelt tage ud og forklare folk, jamen, hør her engang, altså, I har fået en vare, den må I selvfølgelig også betale for, ikke? Politiet har forgæves forsøgt at få fradømt Dennis Sandermann, kaldet Gøjler, retten til at drive en inkassovirksomhed. En inkassosag mod en mand, der i sin 81-årige mors navn har købt et tæppe uden at betale, ender i avisen. Du løber på telefonen, og du løber på din sager. Værsgo. Tak, min ven. Det kan være noget, så er jeg på telefonen, ikke? Gøjlers folk, de optræder i jakkesæt, dem han har ansat. De har intet med vores kredse at gøre. Det er helt civile folk, der arbejder på Gøjler. Han kører ikke selv ud Gøjler til nogen som helst. Og den episode, der har været omkring det med Gøjler, den stammer fra en dårlig betaler, som har været ualmindelig, ubehøvlet over for de inkassofolk, der dukker op, og nærmest smider dem på porten, hvilket han så også skal gøre. Derefter ringer han ned til Gøjler, mens han optager samtalen. Så laver Gøjler en fejl. Han siger, er du klar over, at du snakker med Gøjler for Hells Angels? Sådan er den historie. Og så står den på forsiden af Ekstra Bladet næste dag. Historien ender som note bagest i avisen, den dag Københavns byret frifinder Golden Casso på grund af manglende bevis. Hvis en sag viser sig ikke at kunne holde i retten, det kan jo også være, at den har været tilrettelagt lidt ubehændigt fra anklagemyndighedens side. Men hvis en sag ender på den måde, så kan vi jo ikke gøre en stor historie ud af, at den fiser ud i ingenting. Gøjler triumferer uden for byretten efter domsafsigelsen. Det er Gøjler. Tak skal du have, du. Ja, for helvede. Så lidt retfærdighed er der altså til, selvom vi HR. Ja, ikke? Så. Og det er en enig domsmandsret, så der er ikke så meget. Det er en klokkeren frifindelse, ikke? Det var rent faktisk en advokat, jeg kendte, som fortalte mig lidt om, hvordan krisen græssede i øjeblikket. Og at han mente rent faktisk, at der var brug for alternativ inkassofirmaer, hvor man ikke, altså det han mener med alternativ, det er selvfølgelig ikke nogen gorillavirksomhed eller noget som helst, men det er altså frem for, hvor advokaterne sidder bag skrivebordet og sender et brev til debitor, hvor vi andre, kan man så sige, hvor i det alternativ, hvor vi render rundt, eller render i marken og arbejder og prøver på at opsøge folk og finde folk og prøve at gøre dem forståelige over, at de skylder de penge der, ikke? Fordi man skal huske på, fordi man får en dom for, at debitor skylder pengene, er det jo ikke ens betydet med, at man får dem. Fordi det bliver privat søgsmål, det vil så sige, at man skal ud.